tage med knægten og mig på motorcykeltur langs den jyske vestkyst. Vi går på opdagelse i de gamle bunkeranlæg fra 2. verdenskrig, nyder det storslåede natur og får tilbagelagt mange kilometer med gode minder. Den første del af turen gik langs den gamle tyske militærvej, som ligger langs klitterne fra Lønne og op til Nymindegab. Vi har lavet vores første stop ude ved stranden ved Lønne Stark. Har kørt langs den flotte rute af den tyske militærvej. Og har stoppet en af de mange bunkere derude. Vender lige kameraet om. Og her skal vi have sådan en lille sodavand og en kold øl. Så fortsætter vi videre til den bunker, der ligger derovre. Og jeg tror, man kan se en dreng, der kommer løbende. Vi er nået videre til den næste bunker. Og her siger Mikkel, at man kan komme ind. Fra de gamle bunkeranlæg kørte vi videre nordpå, langs Ringkøbing Fjord, op forbi Hvide Sande og videre nord. Vi er stoppet for at holde en lille pause ved en klit. Mikkel, han er løbet den der vej og er væk, højst sandsynligt på vej ned på stranden. Nu må vi se, om vi kan finde ham et andet sted deroppe. Vi er nået ud til stranden ved vestkysten. Jeg skulle nok have taget mikrofon på, for jeg tænker, at vinden den larmer lidt og tager lidt af lyden. Men prøv lige at se, hvor smukt det er. Selvom det var midt om sommeren, mødte vi ikke voldsomt mange turister, så vi havde næsten vejen for os selv. Turen førte os rundt om Ringkøbing Fjord og videre sydpå på den anden side af fjorden. Vi lavede et stop ved Skjern Enge, hvor der er et stort og vildt dyreliv. Den sidste del af turen gik gennem det smukke Blåbjerg Plantage. Vi vendte næsen hjemad, fyldt med gode oplevelser og klar til nye eventyr i fremtiden.